Hvad vil det sige, at noget er noget værd? Er det noget, man måler? Regner ud? Noget, man vejer? Eller er det noget, man mærker? Nogle gange vil vi spørge os selv, er det egentlig det værd? Var det det hele værd? Eller er det noget værd? Er det, når nogen lytter for at forstå, og ikke bare for at svare? Måske er det, når vi tør være noget for hinanden. For når vi mødes som mennesker, skaber vi det, der ikke kan måles i hverken statistikker eller tal. Vi deler noget. Noget, der er værd at stå igennem, værd at nyde eller værd at stå for. For i en verden, hvor vi aldrig har været tættere forbundet, kan det føles, som om afstanden er vokset. Måske mangler vi nogen at snakke med. En fortrolighed, som kun opstår, når vi er sammen. For det er tit det, vi ikke kan måle, der har værdi. Middelfart Sparekasse. Sammen om det, der er noget værd.